Velkommen til Jonas og Rudis' video om magnetisme. Det vi kommer ind på, det er, hvad magnet det er, magnetens poler, magnetens feltlinjer, permanente og upermanente, og magneter i hverdagen. Hvad er magnetisme? Magnetisme det er et fysisk fænomen. Det vil sige, at det har en fysisk virkning, men det er ikke synligt, så man kan ikke se det. Den kemiske betegnelse for magnetisme det er Fe304, og det er en kemisk forbindelse af jern og oxygen. Tiltrækning. Magneter tiltrækker andre magneter. For eksempel de her stangmagneter. Nordpolen mod Sydpolen. Og polerne kommer vi ind på senere. Magneter tiltrækker også jern, nikkel og kobolt. Polerne. En magnet har to poler, Nordpolen og Sydpolen. En magnet med kun én pol, f.eks. Nordpolen, vil ikke kunne fungere, fordi der skal to til at danne en magnet. En magnet har feltlinjer, som går fra nord til syd og op igennem. Feltlinjerne kan være i næsten alle størrelser, og dem kan man mærke, hvis man f.eks. har to stangmagneter og drejer dem rundt mod hinanden. Så kan man se og mærke, at det frastøder. Magneter i hverdagen bruges til mange elektriske apparater. For eksempel komfur og højttalere. Magneter bruges også til strøm, til for eksempel computer og andre. Eller til vores forsøg, hvor vi gerne vil fortælle jer om magnetfeltlinjerne, som går fra nord til syd og op igennem på en magnet. Det som vi skal bruge, det normale magnet, den lægger vi på bordet, lægger papir ovenpå papir eller pap. Og så skal man bruge jernspåner her. Det drysser du simpelthen bare ud over. Man kan se, at det danner et mønster. Nordpolens feltlinjer, som går fra nord til syd, som danner sig en slags halvcirkel. Og når magnetfeltlinjerne er nået mod syd, så går de midt igennem op mod Nordpolen.